sagde din mor død. Sikke noget lort, hva'? Nu ved du, hvad det vil sige at stå på egen ben. For nu af, så har du kun dig selv at stå på. Skal vi egentlig kysse rigtigt? Ja, du er slet ikke ked af det. Jo, jeg bare ikke pattebånd længere. Det siger du kun, fordi du virkelig er ked af det. Jeg kan nok godt lide dig. Du har jo første ret, fordi din mor er død. Har du nogensinde prøvet at være forelsket? Altså flere på en gang, mener du? Hvornår gør I det egentlig nu? Hvad med jer to, dreng? Hvornår gør I det? Hvornår skal I knalde? Jeg har ikke rigtig fået spor til dig her på det seneste. Hvordan går du og har det?